Dette er en lille video om teknikken bag indlæsning af solpletter i Logger Pro til øvelsen Solens rotationstid. På en hjemmeside fra satellitten Soho har jeg downloadet 23 billeder optaget med et døgns mellemrum. På dem kan vi så se og følge de solpletter, der er på solen på det tidspunkt. Først skal jeg åbne Logger Pro. Billederne har jeg så samlet til en lille filmsekvens. Så jeg skal ind og have fat i en film. Den har liggende der, billedsekvens som film. Og så kan vi se straks, at der har jeg det første billede af solen, og vi kan se nogle solpletter. Først jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå ind i indstillinger, filmindstillinger. Og der vil jeg køre filmen med 210 billeder. Så jeg kører altså 210 billeder frem, når jeg sætter et nyt punkt. Det har jeg gjort, fordi jeg har fundet ud af, at den der Movie Maker i Windows, den holder det samme billede fast i 210 klip. Så for at få den til at køre hen til det næste, skal den springe 210 billeder. Det har jeg så gjort nu, og så skal jeg have værktøjet frem på filmen. Det er den ikon hernede til højre. Og det første jeg gør, er at indlægge et koordinatsystem ved knap nummer 3. Og der hvor jeg sætter pletten, kommer 0-punktet. Og så vil jeg vælge en solplet, det vil jeg vælge den der. Og så vil jeg køre x-aksen ned, så den matcher med pletten. Og y skulle så gerne være i midten, y-aksen. Så vil jeg lægge en målestoksforhold ind. Jeg vil sætte radius her til at være 1. Enheden er totalt ligegyldig her, hvor vi kommer til at dividere to længder med hinanden. Og så er det ligegyldigt, hvad enheden er. Så jeg kan med ro sætte radius til 1, eller diameteren til 2. Jeg markerer diameteren. Og så skriver jeg 2, og så sletter jeg enheden. Dernæst skal jeg markere, hvor solpletten er. Jeg trykker på nummer 2 fra oven. Og så trykker jeg på pletten her, hvor jeg synes den er. Sådan, bonk. Og så kunne I se, så rykker filmen en hak frem, så pletten er nu her næste gang der. Og vi har registreret x og y. Y vil vi slette til sidst. Men nu ved jeg, at x er minus 0,679. Minus fordi vi er på venstre side af 0-punktet. Og vi kan jo højst komme ud til minus 1 og op til plus 1. Det var første punkt, så tager jeg anden punkt. På samme måde jeg markerer. Og det gør jeg igen. Og det bliver så ved med lige så lang tid, som jeg kan følge pletten. Det her skulle jeg selvfølgelig fortsætte. Nu vil jeg ikke lave mere. Bare vise, hvad så man gør. Så er jeg sådan set færdig med billedet, og jeg kan få grafen frem. Og allerførst så vil jeg sige, okay, jeg skal ikke have x og y, så kun er x. Jeg klikker her på x eller y, og så får jeg menuen frem, og så på x, så er det kun x. Jeg vil ikke have nogen tid her, på den tid her i sekunder, det er jo ligegyldigt, vi ved, der går et døgn imellem. Så jeg går over i regneark og sletter alt det, jeg ikke skal have, blandt andet tiden. Tid, klikker på den, trykker på delete, og y, klikker på den, trykker på delete. Og så forsvandt hastigheden helt af sig selv. De kan ikke regne hastighed ud, hvis ikke det er nogen tider. Men der er lige præcis det, jeg har brug for. Og her kan jeg jo ikke tegne noget, for jeg har ikke nogen tidsakse på. Jeg opretter nu en ny tidsakse ved at trykke på data. Ny manuel kolonne. New manual column på engelsk. Og den skal så hedde tid. Og jeg kalder det for t. Og jeg vil måle den i døgn. Og da jeg ved, der går et døgn hver gang, så skal den altså bare øges med 1 hver gang. Så jeg benytter mig den her generere værdier, og jeg vil starte til side 0. Og så ved jeg ikke, hvor lang tid jeg har. Hvis jeg ved, der er 23 billeder, så hvis jeg sender på 25, så er jeg i hvert fald nok. Og så skal den vokse med 1 døgn per step. Sådan. Jeg ser jo rigeligt. Så skal jeg ind her og få sat det rigtigt på akserne. Jeg højreklikker og tager grafindstillinger og akseindstillinger. Og så y-aksen, det skulle være x-positionen, og x-kolonnen, det skulle være tid i døgn. Så udført, og så får jeg den her. Så jeg klikker, så går det grå væk. Ja, og det var egentlig ikke eksposition, jeg var interesseret i. Jeg skulle have fat i solens rotationstid. Det vil sige, altså hvor lang tid er den om at køre 360 grader. Og det der vokser, jeg forventer, der vokser lineært, det er vinklen og ikke positionen. Selvom det nok kunne ligne ret linje her, så skyldes det, at jeg har alt for lille område, jeg har kigget på. Men jeg vil lige vise jer, hvordan finder jeg ud af,
vinklen, når positionen er kendt. Og der har vi snakket om, og det står også i vejledningen, at man kan finde vinklen ved at tage x-værdien og dividere med radius, og så tage sinus og minus første til det. Men hvordan gør man det her? Der laver jeg igen en ny kolonne. Nu skal den være beregnet. Og det skal så være vinkel, som jeg kalder for V, og jeg måler den i grader. Det kan jeg tage en vælge her. Sådan. Og så skal jeg tage sinus og minus første. Og hvordan gør man nu det her? Hvis ikke man ved det, så kan man gå ind, det er en funktion, gå ind her, og så er der noget, der hedder trigonometrisk der, og så vælger vi A sinus, det er altså sinus og minus første. Og det jeg så skal tage sinus og minus første til, det var x divideret med radiusen. X er en variabel, som jeg finder under variabel her. X. Og så skal jeg dividere den med radius, den havde jeg jo sat til 1, så jeg dividerer bare med 1. Det er jo det samme som ikke gør noget, så det behøver egentlig slet ikke. Sådan der. Og så trykker på udført, så kommer der en ny kolonne her. Og så kan jeg ændre x til at være vinkel. Og så er jeg parat til at lave resten af databehandlingen. Husk, I skal finde en plet, som I kan følge så langt som muligt hen over solens skive. I skal have 2 pletter, en tæt på ækvator og en så langt fra ækvator som muligt. Det var det. God fornøjelse.